Så vil jeg gerne lave noget coleslaw. Cirka 5 gulerødder til et lille spidskålshoved. Man kan selvfølgelig bruge hvidkål. Det er jo den helt klassiske. Lige over i to med den. Så er det ellers bare lige at skære det værste af stokken ud af den. Og så er det egentlig bare cut away. Vi skal have lavet vores marinade til kålen og til gulerødderne. Æbleeddike. Dijon sennep. Lidt salt. Peber. Og til sidst lidt spidskommen. Så er det ellers bare op i med vores revet gulerod og kål. Så skal vi bare lige have vendt det rundt, inden det skal en halv time til en time i køleskab. Det vigtigste er, at det lige får lov at trække, og det er egentlig den eneste hemmelighed i en koleslaw. Men til gengæld så gør det en kæmpe forskel. Så har grøntsagerne marineret i en halv times tid, og er klar til at blive blandet med den creme, jeg lige vil lave nu. Bestående af halv creme fraiche, halv mayonnaise og 2 spiseskefulde sukker. Grøntsagerne kan selvfølgelig godt smide lidt væske. Og så er det bare et spørgsmål om at vende det her rundt.